Udover begrundelse, så kunne man måske også tale om nødvendighed. Men altså, det bliver jo det samme, uanset om man bruger det ene eller andet ord. Det er simpelthen, hvorfor skal det være der? Og nødvendigheden bliver jo lidt svær at se, når der er masser af eksempler på, hvor man ikke gør det. Altså, hvis det nu havde været en fuldstændig fast og usvigelig regel, at sådan er det altid. At hvis man har været på subdominanten og går tilbage til tonika, og at man i meloditonen har tersten, så skal der komme et forudhold, eller en sus, hvad man nu vil kalde det. Hvis det nu havde været en fuldstændig fast og usvigelig regel, at det gør man altid, så havde man måske i højere grad kunne acceptere, nå, okay, så er det altså sådan. Men man kunne jo opremse i hundredvis af numre, hvor man ikke gør det. Hvor man helt, hvor man bare tog totonikagen og bruger tærsten med meloditone, og altså går direkte fra subdominant til tonika, uden at putte noget ind imellem. Og det fungerer fint og går udmærket. Så hvad er det, der er specielt ved lige præcis det tilfælde? Hvad er det, der er det særlige ved det tilfælde, som gør, at der skal man gøre det, og så skal det være sådan der, når der altså er masser af andre tilfælde, hvor det ikke er sådan? Og det vil så sige, at der sker et eller andet her, som altså, det kan i hvert fald ikke godt gøres med, at det gør man altid. For det gør man ikke altid. Men der er altså nogle tilfælde, hvor man gør det. Og hvad er det så, det, der adskiller de tilfælde fra de andre tilfælde? Hvor at, altså, sådan kan man også stille spørgsmålet op. For se, der er jo masser af tilfælde, hvor man ikke gør det. Så det kan åbenbart ikke være en uomgængelig nødvendighed. Altså hvis vi tager sådan en som... I wish I was an apple hanging on a tree. And every time I send a pass, you'll take a bite of me. Det er... Every time I send a pass, you'll take. Det er den tone. Take. Take a bite of me. Og det fungerer da okay. Every time I send a pass, you'll take a bite of me. Så, hvad er problemet? Så det kan man jo sagtens gøre, og man kunne nævne hundredvis af andre numre, hvor der sker nøjagtigt det samme. Så i hvert fald kan man argumentere for, at det er ikke en uomgængelig nødvendighed. I hvert fald ikke i bred almindelighed. Det kan godt være, at det er det i det specifikke tilfælde. Men så må der være en grund til, at det er en uomgængelig nødvendighed i lige præcis det tilfælde. Det må der være en eller anden grund til. Det kan ikke bare være, at sådan skal man gøre. Fordi så kan man sige, at det gør man jo ikke i sindig. For eksempel, og alle mulige andre, men nu har jeg så lige valgt den, ikke med. I wish I was an apple hanging on the tree. And every time I send the pass, you'll take a bite of me. She hold me, hug me, rock me. She called me sugar plum. She threw her arms around me. I thought my time had come. Det kører derudad, og det fungerer glimrende, og der er ikke noget der, der ikke er i orden. Det holder. Så hvorfor står man lige pludselig med et tilfælde her, hvor man siger, jamen det går ikke, det går ikke, du bliver nødt til at putte den ind. Jamen hvorfor bliver jeg nødt til det? Jeg vil have en grund til det.
Og det er det, jeg vil frem til. Altså noget af det, man allermest umiddelbart og selvfølgeligt vil tænke om musik, det er, at musik det er noget, der skal fryde øret, så derfor så skal musik lyde godt. Helt enkelt. Og det er sådan en helt naturlig og selvfølgelig tænkning. Og netop derfor, så hvis man pludselig bliver bedt om at gøre noget, der lyder grimt, så har man brug for en grund til, at man skal gøre det. Så spørger man, hvorfor? Det lyder jo ikke godt. Hvorfor skal jeg det? Og se, her kommer vi sådan til noget, hvor det bliver mere udfordrende, hvor man altså ud fra det, altså at man skal lige trine ud over den her naturlige umiddelbare tænkning, fordi her er noget, hvor det bliver lidt mere indviklet. Men hvor sagen er den, at når man har et længere forløb, og vi taler jo netop om et længere forløb, og selvfølgelig skal det ikke lyde grimt hele tiden, fordi de så er det ikke rart at høre på, hvis det hele tiden lyder enormt grimt, altså. Men at hvis der undervejs i det forløb er nogle steder, hvor det ganske kortvarigt lyder grimt, så kan det i det overordnede faktisk ende med at lyde endnu bedre. Altså, og det er jo et paradoks, men det er altså ikke desto mindre sådan, at hvis det lyder godt hele tiden, så lyder det ikke nær så godt, som hvis der ganske kortvarigt kommer lige nogle punkter undervejs, hvor det lyder grimt. Altså, og ja, det er et paradoks. Og hjernen har meget svært ved at acceptere det. Og protestere det. Helt naturligt vil man protestere og sige, det kan ikke være rigtigt. Og netop derfor, fordi det vækker den protest i en, så har man altså også brug for at få nogle rigtig, rigtig gode forklaringer, som faktisk kan overbevise en om, at det faktisk er rigtigt det her, og at det faktisk holder stik. Man har brug for nogle rigtig, rigtig gode forklaringer. For ellers vil man simpelthen ikke acceptere det, man siger, at det kan ikke passe. Det strider simpelthen imod al sund fornuft og almindelig logik, at det skulle være sådan. Men det er det. Og det er et paradoks, men det holder ikke desto mindre stik og virker i praksis. Og sådan er det. Og se, alle de ting, vi har siddet og talt om her, jamen det var det, den lærer skulle have fortalt mig. I stedet for bare at sige, at det skulle jeg altså. Nu har vi siddet og talt om nogle ting med, hvorfor skal man det? Se, noget af det værste, man kan gøre i musik, det er at bruge et virkemiddel bare for at bruge det. Og hvor der overhovedet ikke ligesom er nogen musikalsk begrundelse for at bruge det. Altså, det er godt at kunne kende en hel masse virkemidler. At man har den her værktøjskasse, og der er en hel masse ting i. Og det er godt at have. Men at begynde at holde ophørsudsalg i værktøjskassen, og så bare bruge løs af alt, hvad man har, bare for at bruge det, og hvor der ikke rigtig er nogen grund til at gøre det, det er altså næsten noget af det værste, man kan gøre. Så derfor, hvis man bruger et eller andet virkemiddel, så skal der være en grund til, at man gør det. Og jo mere særpræget virkemidlet er, desto bedre skal begrundelsen være. Og jeg havde altså brug for at få en begrundelse for det. Og det var sådan et typisk klassisk forudhold der var tale om. Og jeg kunne altså ikke forstå, hvorfor jeg ikke bare kunne gå fra subdominanten tilbage til min tonika. Når nu det faktisk var en tone, der indgik i tonikaen, som var meloditonen. Jeg sagde, jamen ved at sætte den susakkord ind, hvorfor skal jeg sætte den susakkord ind der?
den skraber jo imod meloditonen. Og meloditonen var så lige præcis tærsten. Så det vil sige, at den skrabede meget. At faktisk i stedet for at bruge tærsten, så bruger jeg en tone, der ligger lige ved siden af. Og derved opstået står der en enorm spænding. Det kunne jeg godt nok ikke se, hvorfor jeg skulle. Det kan måske godt virke som om, at nu gør jeg et meget stort nummer ud af meget, meget lidt. Men det er også noget med, at jamen, altså lad sige, at man sidder og prøver at skrive en sang. Så et typisk problem, man render ind i, det er, at man når til et sted og siger, hvad skal der ske der? Og der er ikke rigtig noget, og man kan ikke rigtig finde noget, der passer. Det kan også være, at man ikke er ved at skrive en sang, men at man bare prøver at lytte et nummer af, og finde ud af, hvordan spiller man det nummer. Og så kommer man til det der sted, hvor man siger, hvad søren er det, der sker der? Man leder efter noget, der passer ind. Og så når man så står med en situation, hvor at her har man sådan set noget, der passer. Og så får man at vide, at man sådan lige skal stoppe noget ind, som ikke passer. Jamen altså, så er det vel sådan set meget rimeligt, at man spørger, hvorfor det? Hvorfor skal jeg gøre det? Og siger, det vil jeg altså gerne have en forklaring på. Og nu skal jeg så måske tilføje, at det var en musikundervisning, som var direkte rettet imod, at man selv skulle ud og undervise bagefter. Og det gør det da så endnu mere utilfredsstillende. Hvad nu, hvis jeg kom i den situation at stå på den anden side af skranken, og stå med en elev, der stiller samme spørgsmål og siger, hvorfor skal jeg det? Og så måtte sige, jamen det ved jeg ikke, fordi den lærer, jeg havde i sin tid, han gad ikke at forklare mig det. Så det ved jeg ikke. Jeg har bare fået videre, det skal man. Og jeg synes også, det er mærkeligt. Det ville måske være en bedre situation, hvis jeg kunne sige, jamen jeg forstår dig godt, jeg har selv stået i nøjagtigt den samme forundring, men nu skal du høre, det er fordi jeg er sådan og sådan. Men ja, som sagt, det var den korte version af historien. Jeg synes ikke, der er grund til sådan at gå i detaljer med ligesom den polemik, vi kom ud i der. Og en langstrakt diskussion, hvor jeg prøvede at få en forklaring på det. Jeg kunne altså ikke hverken med al jævnens vold og magt, eller med alle mine bedste overtagelsesevner, trække en forklaring ud af den mand. Det var bare, det skal du bare. Hallo, er det militæret det her, ikke hvor? Altså, så skal man kaste sig ned i en mudderpøl, bare fordi, at kommandanten siger det. Altså, jeg troede, det var en musiktime. Og musik er vel ikke sådan noget militaristisk noget, hvor man bare skal følge ordre. Musik skal vel helst give mening. Det er vel en del af det musikalske, at det giver mening. Er det ikke det? Og se, for at man lige kan få en lidt bedre fornemmelse af det, end når jeg sidder og klimper på en guitar, som jeg jo så alligevel ikke kan spille på, så har jeg lige lavet en lille lydfil her, jeg synes, vi lige skal prøve at lytte til. Uden forudhold. Og med forudhold. Det, der jo så også rent forløbmæssigt er værd at bemærke, det er, at den sidste her, den leder ligesom mere videre og peger ligesom mere i retning af, at nu skal der ske et eller andet bagefter.
at man kan sige, at den første der, den, det er som om det hele, der er det ligesom slut, det hele. Det er afsluttet, og der er ikke på den måde lagt op til, at man skal videre. Men så den der lille, at lige kommer den der, den peger ligesom videre, og vil gerne et eller andet sted hen. For eksempel, og det vil sige, at der skabes noget mere bevægelse i det. Vi er på vej et eller andet sted hen. Vi kommer et sted fra, og vi skal et sted hen. Og det giver den altså. Og netop når man så tænker i det der med forløb, og hvad skal der ske bagefter osv., der kommer det altså til at gøre en ret afgørende forskel. Prøv lige at høre igen, hvor vi så lige fortsætter den her, og lige gør den en lille smule længere uden. Og med. Altså det er som om, der sker et eller andet med den sidste, hvor at bevægelsen vil meget gerne derhen, og det er som om, at den får ligesom mere begrundelse og berettigelse, at den virkelig, virkelig, virkelig gerne vil derhen. Og det ikke bare er, at nå ja, det kan jeg da godt, hvis det ikke kan være andet, men den vil rigtig, rigtig gerne derhen. Og mange har jo nok bemærket, at jeg brugte en anden meloditone end at det var i akkorden, at der blev lavet den der, mens at i melodien sagde jeg, men hvis man nu brugte den der som meloditone, så bliver det måske i virkeligheden endnu mere tydeligt, at der bliver meget mere ligesom nødvendighed i bevægelsen, og det bliver ligesom meget mere, at vi skal dele en dusk med derhen, og det skal vi, og sådan skal det være, end det andet, hvor at det ligesom er, at det kan man da godt, og nå ja, hvorfor ikke, og nå ja, så skidt med det, men at det virkelig er nej, det skal vi simpelthen. Så lad os lige prøve igen, hvor jeg så bruger den som meloditone. Uden. Og med. Jeg håber, man kan høre, hvad jeg mener, at der kommer ligesom mere nødvendighed i den sidste. Og se, der er det faktisk sjovt der med det eksempel, jeg tog tidligere med Cindy, at prøv at lægge mærke til det her. Det er faktisk et A, jeg tager der, over G. Den dissonerer faktisk. Så det vil sige, men det tænker man ikke over, fordi det kommer ligesom så naturligt at sige, take a bite of me. Selvom det er. Ah. Hvis man skulle gøre noget, hvor akkorder og meloditonen passede 100% sammen, så kunne man for eksempel tage en A-mål, ikke? She'll take a bite of me. Every time I send the pass, you'll take a bite of me. Take a bite of me. Det lyder jo egentlig også meget godt. Take a bite of me. Men altså, man kommer til at savne dominanten, så skulle man ligesom sætte den ind bagefter. Take a bite of me. Sådan noget. Take a bite of me. She hold me, hug me, rock me. Ikke og sige, well, I wish I was an apple hanging on a tree. And every time I send the patch, you'll
say goodbye of me. She hold me, hug me, rock me. She called me sugar plum. She flew her arms around me. I thought my time had come. Kommer vi lidt over til noget. Folks are dumb where I come from. They ain't got much of learning. Doing what comes naturally. That comes naturally. Det er noget. Ej, hvor er det, jeg siger, jeg ikke kan spille guitar. Jeg sidder her, jeg kan ikke spille en skid her, det er det hele lyder af lort. Nå, men altså, jeg håber, man sådan kan fornemme, hvad jeg mener. Jo, det der comes naturally, jamen der har vi det jo. Det er jo sådan set det hele er, ikke altså. Comes naturally. Det der sådan ligesom kommer naturligt. Og så er det jo altså, når man så bliver bedt om at gøre et eller andet, der ikke comes naturally, så er det, man siger, well, folks are dumb where I come from. Ikke? Og sige, jamen altså, hvorfor skal jeg gøre det? Det giver jo ingen mening. Nogle gange, så gør det måske alligevel. Man skal bare lige fange den og forstå den. Men det sjove er, at her er et eksempel på, hvor man i Cindy jo faktisk sidder, og det, der falder naturligt, er at synge en meloditone over en akkord, hvor de to ting passer egentlig ikke sammen. Men det fungerer på en eller anden måde alligevel. Se, det sjove er, at man har faktisk i den her lille figur har noget, der minder om det. Det er ikke helt det samme, men det er noget tilsvarende. Fordi at den midterste af de her tre toner, det er en ikke-akkordtone. Det svarer faktisk til, at man tager en sekser-akkord. Og den kommer jo kun ganske, ganske kort. Så det giver ikke rigtig nogen mening at tale om, at det har vi en sekser. Men man skal huske, det kan man i princippet gøre. Altså hvis man har, her klinger en eller anden akkord, så kommer der en hel masse forskellige toner hen over den akkord. Så kan man jo faktisk med hver eneste af de toner gå ind i en harmonisk analyse og sætte et akkordnavn på. Og sige, at det er den og den, der kommer der. Det er jo i et ganske, ganske kort øjeblik, den gør, så det giver ikke rigtig mening at begynde på sådan noget, men det kan man i princippet gøre. Og det vil sige, at man får altså faktisk noget her, der lige faktisk skaber en anelse spænding. Og se, rent bortset fra, at det er den tone sådan på det rent melodiske plan, måske er med til at gøre figuren lidt kønnere, mere velklingende, eller hvad skal man sige, man mere sangbar, kald det hvad man vil, at det ligesom får mere af et eller andet sådan der. Så sådan på det mere klanglige, harmoniske plan, så giver den også noget, fordi at som sagt, rent bortset fra, at hvis man gør sådan, at det ligesom har måske lidt mere med melodisk indhold, end hvis man gjorde sådan her, så er der også det at sige til det, at med de to toner, man så bruger der, som begge to holder sig inden for akkorden. Det giver også lidt en fornemmelse af, at der måske ikke er så meget bevægelse, at det ligesom er gået i stå eller kører i tomgang, at så hopper vi bare frem og tilbage mellem to akkordtoner, og det kan man godt, og det lyder udmærket, og det lyder jo ikke forkert på nogen måde, men det er måske heller ikke så
vanvittigt interessant eller giver egentlig ikke så meget. At der lige kommer den lille løbetone. Altså den tone, man egentlig løber op til, det er akkordens grundtone. Og det synes jeg er en vigtig pointe at lige hive fat i, at når ja, vi kommer fra en, ja det er faktisk kvinten, men altså, vi kommer fra kvinten op til grundtonen. Det er så bare noget, det kan man godt. Men der er ikke sådan det helt store hurra i, at vi kommer op til den grundtone. Det er ikke sådan, at wow, hvor er det lige fedt at komme derop. Altså det er bare, at når ja, nu gjorde vi det. Altså det er faktisk den lille løbetone, der gør, at vi synes, det er rigtig rart at komme derop. Og i ja, det vil vi rigtig gerne. Og det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig, rigtig godt lide, det her. Og det er faktisk den tone, der gør det, ikke? At der lige er sådan en lille forstyrrelse undervejs, ikke? At det gør, at ja, så er det rigtig, rigtig rart at komme derop, og det kan vi rigtig godt lide. Så prøv lige at bemærke her. Nu prøver jeg lige at klimpre lidt, hvor jeg laver lidt med og uden den løbetone, og hvordan det forskellige virker, og tænk over, hvad det egentlig er for nogle virkninger, der opstår. Ja, og som sagt, så kan man jo ikke bare sige, at det er det samme, fordi det er det jo ikke helt, men der er alligevel noget, der ligner. Der er et eller andet med at gøre et eller andet for, at det skal være rart at komme et sted hen. Og det vil sige, dermed så kan man sige, at der indirekte også ligesom lagt op til, at der skal ske et eller andet omkring det, når vi så skifter akkord. For nu er vi ligesom inden for akkorden, gjort noget i den retning. Og når vi så skifter, så kan man sige, at vi har lidt lagt op til det. Vi har på en eller anden måde advaret om det. Jeg vil helst undgå ordet forberedt, fordi det ord er sådan lidt reserveret inden for musikkens verden til noget lidt andet. Men det er jo egentlig det, der er tale om, at vi har ligesom kommet med et vink om, at der kommer nok til at ske noget i den retning. Og det gør der jo så også, når man gør sådan her. Og ja, på en måde så kan man sige, at vi er ude i sådan en, det skal være galt, før det kan blive godt, tænkning, ikke? At man altså faktisk sætter nogle steder ind, hvor det er knap så rart at være, for at det skal være rigtig, rigtig rart at komme et andet sted hen. Og man kan sige, er det ikke som at stå og klemme fingeren i døren bare for at opleve lettelsen ved, når man ikke gør det mere. Altså, men det giver altså faktisk musikalsk mening, og er med til at tilføje et eller andet til musikken, der faktisk gør, at den overordnede oplevelse bliver noget rart. Og altså, hvor at selvom det måske også ville være rart, hvis man ikke gjorde det, så bliver det faktisk endnu rarere.
Selvom det lyder mærkeligt, hvordan kan det blive rare at indføre ubehageligheder, men det er altså noget med det overordnede forløb, at man kan ikke bare tage et eller andet og sige, nå, så kommer der det og det på det sted. Ja, det gør der, men det kommer som en del af et sammenhæng, det kommer som en del af en bevægelse, det er noget organisk, det er et forløb, og derfor så det, der kommer før og det, der kommer efter, er meget afgørende for, hvordan det kommer til at virke. Fordi det er ikke bare, at det er det og det. Nej, det er det og det i et helt bestemt sammenhæng. Hvor det indgår i en organisk bevægelse, der kommer noget før, der kommer noget efter. Og derfor så er det ikke bare det. Fordi det er det som en del af en større helhed. Hvor det er ligesom, at vi i det her forløb, der har vi udfolder et eller andet, vi har en historie. Så det er ikke bare, at han åbnede døren. For hvis vi bare får den enkelte sætning, han åbnede døren, så kan vi sige, ja, hvad fanden gjorde han det for? Hvad er det for en dør? Hvad snakker vi om? Det giver jo ikke nogen mening, det her. Hvis man ligesom har fået at vide, han gik op ad trappen, standsede op på anden sal, kiggede på navneskiltet til højre og åbnede døren. Jamen lige pludselig giver det allerede mere mening. Og hvis han så efterfølgende så træder ind i rummet, og der sker nogle ting derinde, så giver det lige pludselig rigtig meget mening. Frem for at han bare åbner en skide dør, og det er det eneste, man får at vide. Lige pludselig så kommer tingene til at hænge meget bedre sammen. Og der bliver lige pludselig en grund til, at han skal åbne den her åndssvage dør. Og det indgår i en sammenhæng, og det giver mening, og det hænger sammen, og så videre, og så videre. Og så bliver det lige pludselig interessant, mens at løsrevet i sig selv, at han åbnede døren, det er noget ligegyldigt vrøvl. For hvad er det for en dør? Det ved man ikke, når man bare får det løsrevet. Det kan jo være alle mulige døre. Men når det lige pludselig bliver sat ind i sammenhæng, jamen, så giver det mening. Og det, der måske forvirrer hjernen lidt omkring det her, det er måske noget med, at man egentlig har byttet lidt rundt på tingene, hvor man kan sige, at tit så har man et eller andet løb af nogle toner. Her, men altså, man har et eller andet løb af alle mulige toner hen over en akkord, hvor nogle af dem passer ikke ind. Og det, altså, der er selvfølgelig også en forskel på toner, man hviler på, og toner, man løber på. Hvor nogle af de toner, man sådan løber hurtigt hen over, hvis man stod sådan virkelig og holdt dem, og meget insisterende stampede på dem, altså, så ville det lyde forfærdeligt. Men man løber lige let hen over dem, og det fungerer fint. Og det gør man så hen over en anden akkord. Og hvor man kan så sige, at her ligesom byttet lidt om på det, at man har en række af akkorder, og så pludselig lægger man en akkord ind, der ikke passer til meloditonen. Så man kan sige, på en eller anden måde, det er måske det, der forvirrer hjernen, at man på en eller anden måde ligesom har byttet lidt om på tingene, med hvor man egentlig lægger dissonansen ind. Hvor man frem for at ligesom have nogle fortløbende dissonanser i melodi D-linjen, så lige pludselig begynder man at gøre det i akkorden i stedet for. Hvor at akkorden sagtens kunne have været rent harmonerende i forhold til melodilinjen. Og så lægger man en dissonans ind. Og det kan man sige, det er måske det, der forvirrer hjernen lidt, at man på en eller anden måde ligesom har byttet om på det. Ved det ikke. Der er måske et eller andet der. Men igen, det er jo det der med det større sammenhæng og den overordnede struktur. Hvad kommer der før, hvad kommer der efter, alt det der. Jeg tog tidligere det eksempel der,
Ja, det var med kvint til kvinterne, jeg brugte den der. Did you ever see the face of the Chilean society? Did you ever see the faces of the children making so excited? Waking up on Christmas morning hours before the winter sun's ignited. Altså, jeg nævnte det der med, at der kommer noget lidt forløsende der, ikke? Altså med, at vi kommer over at få en fuldgyldig treklang. Men altså hele det stykke, kan man sige, det er på en eller anden måde meget fortættet og spændt, ikke altså? Hvor at det på en eller anden meget lukket og presset og alt muligt. Og så kommer forløsningen jo i omkvædet. Og man kan sige, altså hvis der ikke havde været det her meget spændte vers, så ville omkvædet ikke have haft den forløsende effekt med And Tommy doesn't know what day it is. He doesn't know who Jesus was, what praying is. Hvor at det... Oh. And Tommy doesn't know what day it is. He doesn't know who Jesus was, what praying is. At den her forløsende effekt, der ligger der i omkvædet, det den ville jo ikke komme, hvis ikke værtsdelen ligesom havde været så lukket og så spændt, så man ligesom får den der, at puh, nu bliver der lukket op, og nu, puh, nu brager den ligesom igennem, ikke? At den har ligget der og været, holdt, ikke? Altså, så puh, slipper vi det hele løs her, ikke? Well, and Tommy doesn't know what that is. He doesn't know who Jesus was, what praying is. Og hvor den jo også altså rent melodisk opnår noget meget mere i omkvædet, ikke? Altså det altså verset, det er ikke ret meget mere end en tone. Så får den lige et par ekstra toner der, men det mest af alt det er bare ikke altså. Og så kommer den over i noget, der er meget mere melodisk. Måske stadig lidt mådeholdent, hvor altså, man kunne sagtens have givet den meget mere, ikke? Altså sådan... Men der har Townsend altså valgt at sige, at det ville blive for poppet, hvis han gjorde det, eller valgt at lige sige lidt mere modholdende og sige, jamen i forhold til det der meget spændte værtsdel, så behøves der ligesom ikke mere. Og man kan også sige, at han havde lavet I'm a Boy, og så der var ingen grund til at genskrive den. Altså det skulle heller ikke virke sådan, som at folk sad og tænkte, nu skulle de sidde og have lavet alle de her mange numre til det her store projekt, og så kneb det lidt med idéerne, og så... genskrev vi lige et par af de gamle numre, fordi altså, der er den jo. Well, I'm a boy, I'm a boy, but my mom won't admit it. I'm a boy, I'm a boy. Ligesom det er ude, ikke? I'm a boy, I'm a boy, I'm a boy, won't admit it. I'm a boy, I'm a boy, I'm a boy. Og det er jo også, altså, man kan sige, det er en meget mere gængstruktur, ikke? Det er altså ikke Ricky Nelson, han har stjålet det fra, for det var først senere, at Ricky Nelson lavede Garden Party. Det er nemlig ikke en af hans gamle sange der tilbage fra det dagenperiode. Det var faktisk der i begyndelsen af 70'erne, at det var sådan en revival fest der, og det er også derfor, der er den der. I went to a garden party, I said hello to my old friend. Hvor sangen jo faktisk handler om, at han har haft... sin musikalske udvikling og så videre, og så lige pludselig skal han vende tilbage til den gang og spille de gamle sange og sådan noget, og det virker sådan lidt kunstigt og mærkeligt. Og det er også, men når vi når til omkvædet, så er det jo, den siger Oh well it, oh well it, all right now. I learned my lesson well. Oh well you can't please everyone. So you oh to please yourself. Men altså, det er sådan en ret gængstruktur, ikke? Mm-hmm.
Ja. Så ja, der er alle de der ting. Så selvfølgelig, tingene skal altid ses i et større sammenhæng. For det altså det her lille bitte korte øjeblik, hvor der sker et eller andet, hvor hvis man isolerede det og kun hørte på det, så ville man sige, det var da underligt noget. Altså det er jo også det, der tit sker, når man skal lære et nummer, ikke? Fordi så sidder man der og arbejder sig frem bid for bid, og så er der måske en eller anden lille bid, man sidder og kæmper med, ikke? Og man siger, det lyder sgu da underligt det der, ja. Men når det kommer ind i et forløb, sammen med noget, der kommer før og noget, der kommer efter, så giver det mening. Selvom man måske godt, når man sidder der og nørkler med dag, den bid og prøver at få den på plads, siger, det var sgu da noget underligt noget det der, ikke? Ja, i sig selv, og hævet ud af sammenhænget, men ind i sammenhænget, der virker den. Nu har jeg flere gange været rundt om det der med det overordnede sammenhæng, bevægelsen osv., hvad sker der før, hvad sker der efter. Så når man kommer med det spørgsmål, hvorfor skal man gøre det ene nummer og ikke i det andet, så har det jo altså noget med det overordnede at gøre. Og man kan jo vel et eller andet sted også sige, at det, der egentlig sker i hele den udvikling, hvad end det så har været i renæssancen eller først frem i barokken. Men i hvert fald kan man sige, at der er i hvert fald meget middelalder musik, der ligesom bare triller afsted. Det er dumt af dig derudaf. Og hvor så på et eller andet tidspunkt der, i løbet af renæssance og barok, der at man i stigende grad finder ud af, at det godt kan måske komme til at virke lidt udflydende, og at man faktisk kan stramme strukturen op ved at stoppe nogle modhager ind nogle forskellige steder undervejs, og man så altså begynder at udvikle forskellige tricks til at skabe sådan nogle modhager undervejs, hvor så forudhold er et af dem. Men noget andet i den forbindelse, netop omkring sammenhæng og så videre. Nu tog jeg det eksempel tidligere med Cindy. Der er det at sige om den, at det er sådan en ret rask sang, der går sådan forholdsvis hurtigt. Og der vil jeg hæve det. Der er måske nogen, der vil være uenige, det ved jeg ikke, men jeg vil hæve det, at jo langsommere et nummer er, jo mere er man også nødt til at gøre for at holde sammen på det, og at ikke det hele falder fra hinanden. Og det giver egentlig sig selv, fordi i et højt, højt tempo, der kører tingene afsted, og der forærer tempoet ligesom så meget i forhold til, at tingene hænger sammen. Tag en eller anden sang, du kender godt. Jamen lad os tage højt fra Træets Grønne Top, den kender enhver dansker ud og ind og har sunget utallige gange. Men prøv så at synge den så langsomt, du overhovedet kan. Noget med højt fra træets grønne top. Altså, det er meget sværere at ligesom se sammenhænget og at faktisk få fat i melodien, når man siger højt fra træets grønne top, ikke altså, der forærer tempoet så meget i form af sammenhæng. Og hvis man gør det endnu langsommere, end jeg gjorde det her før, hvis man gør det virkelig, altså hvor man trækker hver tone, så kan man faktisk komme hen et sted, hvor selvom man kender den sang så godt og har sunget den så mange gange, at man faktisk kan blive i tvivl om, hvad er den næste tone? Den tone, der skal komme efter den her tone, jeg sidder og holder i 100 år her, ikke? Den næste tone, hvad er det for en, der skal komme efter, hvor man faktisk kan blive i tvivl? En tvivl, der slet ikke, altså aldrig vil opstå, når man siger højt fra træets grønne top. Og der vil jeg så sige, jamen, jo langsommere et nummer er, jo mere er man også nødt til at gøre for at holde sammen på tingene.
og for at det hele ikke falder fra hinanden. Så derfor, altså en del af begrundelsen i det her, det er at sige, Cindy er en rask sang, så der behøver man ikke at gøre det, men hvis man har en langsommere sang, så kan det, så kan der opstå faktisk en nødvendighed for at gøre det, for at tingene ikke skal skille ad, som sådan en dårlig bærbanæssauce.